Det er en lidt skræmmende opgave på en halv time at redegøre for verdensalt og hvad det betyder for bibliotekerne. Men det gør jeg selvfølgelig gerne. I hvert fald gør jeg forsøg. Og jeg vil starte ude i de store og ende i de meget, meget mere tætte. Men altså, hvis vi begynder med den her globalisering, som alle taler om, enten henføres af glæde eller rasende over, at vi ikke har styr på den, ikke har kontrol, ikke kan tage kontrollen tilbage. Hvad er det egentlig, vi taler om, når vi taler om globalisering? Og der er jo sådan tilbøjelighed til, at man tænker, det er noget, der ligesom kommer til os udefra. Det er noget, der foregår derude, og vi herhjemme, vi forsøger sådan ligesom at holde trit med det. Og så vil jeg sige, at der er mange af jer, der har sko på. Faktisk har jeg nok alle sammen. Jeg vil godt, at I må kalde mig Bo, hvis der er én eneste af jer, der har et par sko på, der er lavet her i landet. Der er også okay. Der er også mange af jer, der har underbukser på. Ikke lavet her i landet. De er skoene, undertøjet, skjorten, jakken, brillerne, udtryk for globalisering. I har købt det billigt, og I er glade for det. Fordi at I får mere for jeres penge, fordi det er lavet af nogle underbetalte arbejder og dårlige miljøforhold ude i jer. Og han var glad for det, og I kunne drømme om andet, end at gå i den i sko og i det undertøj i går. I er øvrigt også rigtig glade for at tage ud i verden, for det er varmt, dejligt. Øen er billig, fisken væsentligt på stranden. Der er ikke nogen regler om personale, hvor man kan sidde og... Fedt! Skal bare ikke komme hjem. Fordi globaliseringen skal helst stoppe der, hvor det kunne blive udfordret direkte for os. Så globaliseringen, det er den måde, vi lever på. Vi lever i globaliseringen, vi elsker den. Undtagen, hvis det er noget, der skulle komme til at vedrøre det krav, der stilles til os selv på arbejdsmarkedet. Og det er jo ikke bare jer, der har det sådan. Det er sådan, vi alle sammen har det. Især har vi det jo sådan i den rigeste del af verden. Men de har det i øvrigt også sådan i de fleste fattigere dele af verden, i hvert fald i mellemindkomstlande, i store vestøkonomier, fordi det er jo lige præcis denne her trafik, der gør, at middelklasserne i disse lande er kommet op på en helt utrolig måde, og at vi jo aldrig nogensinde har afskaffet så meget fattigdom, som vi har gjort de sidste 20 år. Så det, at I opfører jer sådan, som I gør, er jo også med til at gøre verden et andet sted, men i øvrigt også et sted, hvor de mennesker, der er derude, dem der, I er glade for at underbetale og ikke have miljøbeskyttelse og sådan noget, hvor de får mere og mere af det, og derfor også stiller større og større krav, og det gør det i virkeligheden endnu vanskeligere for os, helt at blive ved med at få tingene så billigt, som vi gerne vil have. Så det er en del af globaliseringen, det er. Så er den anden del af globaliseringen, som jo tit forveksles med den første, og så hænger nøje sammen med det, som er teknologi. Rigtig, rigtig meget af det, der foregår, som sådan kalder globalisering, det er jo virkelig en teknologisk udvikling, der går så sindssygt hurtigt, at realiteten er, at de problemer, I hver især har med at følge med, er ikke kun fordi I er gamle og dumme, som vi alle sammen er, det er også fordi, der er ingen, der kan følge med til den eksponentielle vækst i IT-teknologiens kapacitet. Det betyder jo, at ikke alene, at det er jo ekstremt kort tid siden, at vi begyndte at blive wired, altså kom på nettet, 20 år siden, 10 år siden. Det er endnu kortere tid siden, vi for alvor blev mobile på nettet, 10 år siden. Og det er, vi kunne lige begyndt på det, som det betyder, nemlig at vi alle sammen rundt, man snakker meget om robotter. Det her er jo robot. Og den der, I har i lommen, som sidder og ser på, nogle af jer endnu, i det øjeblik, det er robotter. Og jeg sad bare til et møde i Washington for nogle dage siden, der sad der direktøren for verdens bilfabrikanter, som sagde, 20, det er 3 år, der kan man ikke købe en bil, der kan parkere selv. Det kan være den der lidt tricky bagliske parkering, lige til øllet, ikke? Og så man bare lige skal
skal have den der, ikke? Der trykker man bare knap, bare, så ligger den der. 5 år efter, der kører man til stationen, springer ud af bilen, har allerede på vejen, tastet ind, så kører bilen selv ind i parkeringshuset og kører op og finder sin parkeringsplads. Der sidder man flægt i toget, og når man er vej tilbage på toget, så ved den på grund af mobiltelefonen, at nu er man der, og så kører den ud igen og holder ud på stationen og kommer, osv. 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 Det er lige om hjørnet. Det betyder også, at det er lige om hjørnet, at der fx det job, der hedder at køre bil, chauffør, lastbilchauffør, taxichauffør, om 10 år, 15 år, findes det. Man regner med, at cirka halvdelen af de jobs, vi kender i dag, er væk om 30 år. Det er jo ikke. Vi lever jo i det. Vi er jo igennem det her hele tiden. Men hastigheden går med de jobs, vi kender. Og det er altså ikke kun lastbilchauffører. Det er også læger. Det er rigtig meget af det, som nogle bibliotekarer laver ude i søgeenden og automatiseringsenden. Fordi at alt, hvad der kræver systematisk viden, omsat til handling, det kan robotter gøre hurtigere, bedre og billigere end nogen af jer. Så det kommer en udvikling, der kommer langt ind, og jo er allerede på vej langt ind i dit job. Så sker der en urbanisering, der går ekstremt hurtigt. Det er ikke bare i Danmark, det er over hele verden. Og med alt respekt for regeringens udflytningsplaner og statslige arbejdspladser osv., så er det bare sådan, at unge, driftige mennesker i Danmark, i Europa, i verden, vil én ting. Ind til Vestpolen. Og det betyder jo, at al vækst i verden i dag foregår i Vestpolen. Så den store centerperiferi, hovedstad, land, udkants-Danmarks diskussion, er jo bare vores lokale version af noget, der foregår med utrolig hast. Og hvordan håndterer vi som samfund den der indsugning af talent og dynamik til byerne, og hvordan håndterer vi det alle de steder, som bliver et slags opland til de metropoler. Det er en kæmpe udfordring, og det er jo en, som vi alle sammen et eller andet sted er berørt af. Så er demografien. Globaliseringen handler jo også om det, som vi har meget, meget, meget svært ved helt at forstå, nemlig vi får for få børn i forhold til den type samfund, vi har. Og I ved formentlig godt alle sammen, hvordan vi får børn. Problemet er, at I også ved, hvordan vi lader være. Problemet er, at det er det demografiske stand. Så kan man sige, jamen er der ikke for mange mennesker, og gælder det ikke om at bremse befolkningsvæksten osv. osv. Jo, det gør det globalt. Men hvis man driver et vækstsamfund, en økonomi, der er baseret på, at vi hvert år alle sammen forventer, at vi får lidt mere. Og det forventer I. Hver bestemmer I konsekvente politikere, der siger til jer, det vil være en katastrofe for jer, hvis I ikke næste år havde 2% mere at leve for, i stedet for de 2% mindre, I havde sidste år. Og det er hele samfundet baseret på. Og det er klart, at hvis man er i sådan et type samfund, og man har en faldende befolkning, og det har vi, fordi I ikke får børn nok, så er man inde i en situation, hvor vi ikke bliver flere til at lave arbejde. Og så tager I en meget, meget hurtig progression ind til en offentlig sektor, som den I er i. For det betyder, uanset hvem der leder det land, som vi gør, så er det her en fuldstændig given parameter. Vi bliver ikke flere mennesker. Og der kommer heller ikke flere penge, fordi vores vækst er jo meget, meget langsom af samme grund. Og da den store kage af hænder og af penge er konstant, så kan jeg også fortælle jer, at der kommer ikke flere penge til den offentlige sektor. Endetegnet zoom. Og så ved jeg godt, at nogen siger 0,4% og 0,7%, alt det der, og jeg ved godt, at man kan flytte rundt på det, men det er en kamp inden for den offentlige sektor om, hvor de penge, som grundlæggende ikke vokser, skal bruges. Og det har vi alle sammen enormt skarpe synspunkter på, både som producenter i den offentlige sektor og som forbrugere, og vi er alle sammen forbrugere i den offentlige sektor. Ikke kun af biblioteker, men også af sundhed, af uddannelse og sociale ydelser. Og det kan jeg bare fortælle jer følgende, og jeg behøver ikke fortælle jer, for I ved det godt. I vil alle sammen have mere og bedre. Bedre uddannelse, bedre forskning, bedre sundhed, bedre pleje. Og folk vil også have bedre biblioteker. Og da der kommer flere offentlige ansatte, og ikke flere penge til det offentlige,
så vil kravet om øget produktivitet i den offentlige sektor ikke forsvinde. Og det kommer ikke fra ondskabsfulde politikere, det kommer fra forbrugerne. Fra jer. For I vil alle sammen have det. Og I ved så, at I løber meget stærkt, at det I laver er meget besparet og optimeret. Det ved sygeplejerskerne sjovt nok også, og lægerne, og socialerne, og lærerne. Og alle vil gerne have noget mere. Men politikernes problem er, at der er ikke noget sted at tage det mere fra, undtagen hvis I skal betale mere i skat, og det vil I heller ikke. Så det der med produktivitet i den offentlige sektor, det er vores. Så er indvandring. Det hjælper jo en lille smule på det. Altså det med demografien, og det med den manglende øget kapacitet i samfundet. Problemet er bare, at hvis indvandringen skal hjælpe på problemet, så kræver det jo, at vi er gode til at få indvandrere til at blive til produktive borgere i samfundet, og det har vi ikke været vanvittigt dygtige til. Så, bare for at sige, og det er ikke, jeg kan se, I sidder med, og så tænker, har jeg slet ikke noget positivt at sige? Der er jo ikke noget af det her, der er stort skræmmende. Det er bare en forandring og et forandringstempo, der er lidt hurtigere, end det vi har været vant til. Det synes jeg bare med. Og så er den pointe jo også, at der vil være, selv i et top-tunet samfund som vores, og vores samfund er virkelig top-tunet, vi er blandt de 2-3 lande i verden, hvor der er flest arbejde. Vi er de 2-3 lande i verden, der har den højeste produktivitet. Vi er de 2-3 lande i verden, der er rigest. Vi er et af de lande i verden, kørt ind over de offentlige budgetter, bliver det vist konkurrencedygtige samfund, og så videre og sådan noget. Så det er ikke fordi, vi ikke kan finde arbejde. Det kan vi faktisk. Og det er ikke fordi, vi ikke kan omstille os. Vi er faktisk ekstremt gode til at omstille os. Og derfor er vi også et af de lande og en befolkninger, der får mest positivt ud af disse kæmpe forandringsprocesser, som jeg beskriver. Men der er stadigvæk størrelsesordenen 20%, en femtedel af os, også en femtedel af de unge, af de nye generationer, som ikke kommer med, som ikke får en uddannelse, som ikke kan leve op til de krav, der stilles på de allerførste trin ind på arbejdsmarkedet, som typisk er dem, som lever mest usundt, som er mest plaget af livsstilssygdomme, som lever kortest, og som generelt begynder, og det er nyt, i stigende omfang at føle, at det er et samfund, altså det samfund, I alle sammen tilhører, jeg tilhører, at det samfund har de egentlig ikke nogen plads i. Og vi, os 80%, har mistet troen på, føler de, at de nogensinde kan komme ind i vores samfund. Og derfor begynder vi jo også i stigende omfang, føler de, og de har ikke uret efter min mening, at føre politikker, der ikke så meget som hidtil går ud på, faktisk at løfte dem ind, men mere går ud på at holde dem, hvor de er. Altså ikke fordi vi ønsker, at de kan komme ind, men vi har bare ikke rigtig tro på, at de kan komme det, fordi trinet for, hvor de er, og der, hvor de skal være for at komme ind på arbejdsmarkedet, er så højt. Det er en stor gruppe af indvandrere og anden generationsindvandrere, men det er også en stor gruppe af dem, der har det sværest, som har en almindelig dansk etnisk baggrund. Og det er noget af det, vores samfund virkelig kommer til at gøre det kommende år. Det er at se på de her 20%, som er meget forskellige, har meget forskellige typer problemer. Men det, der til fælles er, at rigtig meget af det, vi gør som samfund, herunder stiller sådan noget som biblioteker til rådighed for alle gratis, at rigtig meget af det er de dårligste til at drage nytte af. Og vi ser det igen og igen, når vi laver kampagner om fødevarer, om kostvaner, om rygning osv. Alle os, der ikke rigtig har noget problem, elsker det. Vi får alle at vide, at det vi gør er det rigtige. De 20%, der virkelig har et problem, er pisse ligeglade. Det bider ikke på, for de tror ikke på sådan nogen som jeg, eller sådan nogen som mig. De har for længst nået den konklusion, at det vi siger, det vi ved, den ekspertise vi repræsenterer,
at det er ikke noget, der vedkommer dem. Det tager ikke afsæt i den virkelighed, de lever i. Og de har jo en interface med resten af samfundet på mange forskellige sociale systemer, uddannelsessystemet, men også et af de steder, hvor de kommer frivilligt, hvor de faktisk møder os og de enorme ressourcer, vi tilsammen repræsenterer. Og det er jo lige præcis, når de kommer på biblioteket. Så når de kommer der, med alle de forskellige baggrunde, de har, og alle de forskellige situationer og vanskeligheder, er det utrolig vigtigt at fange dem. Og fange dem på et eller andet sted, hvor de selv er, og hvor de selv kan genkende, at det her, det er faktisk relevant. Og den fond af viden, den adgang til endnu mere, den kanal ind i samfundet, som biblioteker repræsenterer, at den kanal er faktisk også åben for dem. Fordi, det ved vi jo, det ved I jo meget bedre end jeg, fordi det er den virkelighed, vi sidder i i dag. Pludselig er der en her og en der, for hvem det bliver fuldstændig afgørende at få den tråd, og så kan den tråd trædes op og betyde, at man faktisk får en adgang til alle de muligheder, som vores samfund faktisk har og tilbyder, også dem, der er så ansigt. Men når de kommer på socialkontoret, når de kommer i sundhedsvæsenet, når de kommer i uddannelsessystemet, så er det typisk, fordi de er blevet anvist til det. Det er fordi, de bliver nødt til det. Det er fordi, der er krav om det. Og det er altså noget andet, når de kommer afsted, hvor de ikke behøver at komme. Men hvor de kommer, fordi der er et eller andet i dem, der siger, det her kunne være en indgang for mig. Det kunne være et sted, hvor jeg kunne få fat i et eller andet. Og der tror jeg, at I har, på tværs af alle de platforme, jeg arbejder på, og alle de metoder, jeg arbejder på, et kæmpe ansvar for, når det sker. Og det er jo til syvende og sidst et møde med mennesker. Og der kan teknologien og globaliseringen og alt andet ikke virke, for det handler jo om, at I ser dem i situationen, jeres kolleger ser dem, får fat i dem, forstår, hvad er det, de kommer efter, hvad er det, de leder efter, og på en eller anden måde kan hjælpe dem til derfra at komme videre. Til vores samfunds hvide ressourcer og muligheder. Jeg tror, det var den halve time og lidt til, jeg kan se, der bliver allerede set under på mig. Men altså, globalisering, teknologien, demografien, urbaniseringen, det er vilkår, og selvfølgelig kan man ikke styre, jo, man kan forholde sig til, hvordan gør vi så som samfund i vores tilpasning? Men at forestille sig, at man kan få det til at gå væk, det kan hverken vi eller briterne, skulle jeg helt sige. Disse spørgsmål, fornemmelsen af, at vi vil tage kontrollen tilbage, som briterne siger, den fornemmelse, vi alle sammen godt kan have, sige, kan jeg nu ikke få lov til at bestemme, kan vi her i Slagelse, der må ikke få lov til selv at bestemme, hvad der sker her i Slagelse? Svaret er, nej, det kan I ikke, det kan vi ikke, fordi at I samtidig med, at I siger det, insisterer på at drage fordel af alt det, globalisering fører med sig, teknologisk, varerne og så videre, og de to ting, de hænger altså uløseligt sammen. Tak fordi I var kommet, og det er lige her, tak for mig. Jeg kan ikke lade være med at tænke, når du beskriver det her. Der er også tid til, at I kan stille spørgsmål. Når du beskriver det her, så ved jeg også, at der er en stor gruppe, som ikke kommer, som måske ikke kommer uden for døren, eller bliver i deres egne små cirkler, som ikke ved, at de er uenige med dig, fordi de læser ikke politik, ikke ved, at hvad biblioteket har at byde på, fordi de kommer der ikke, det er jo bare bøger. Hvad gør vi med den gruppe? Hvordan bryder man den cirkel? Det er ikke bare for vores samfund, men for alle samfund, en af de allersværeste problemer. Fordi, som jeg lige kort var inde på, alle undersøgelser af de sidste 20%, og selvfølgelig, når jeg siger de sidste 20%, så er det ikke fordi, der går et brandvæg ned mellem 80 og de sidste 20. Det er jo en gråzone selvfølgelig, hvor jo kan sige, en af samfundets aller vigtigste udfordringer i øjeblikket, det er at besvare præcis det her spørgsmål. Hvordan får vi fat i dem, der hænger lige på kanten,
Og det er jo ikke spurgt trivielt for os som samfund, om det er 19% eller 18% eller 22%, der hænger der. Så du kan sige, dit spørgsmål, det er jo samfundets mest fundamentale. Hvordan kommer vi ud? Og alt hvad vi ved er, at jo større problemer man har, des mindre lytter man til dem, der er eksperter. Det er fuldstændig... der er helt indbygget i sammenhæng. Københavns Kommune lavede for et par år siden et tilbud, og det var en meget, meget god illustration af problemet. Jeg skal nok prøve at komme med et svar. Men lad mig sige, et af problemerne for de her mennesker, der skal ud og finde, på at finde arbejde, det er, at mange af dem har rigtig dårlige tænder. Og I ved jo altså, at man koster at holde sine tænder, og det er dyrt, det er det, man får ikke råd til, det noterer det ikke. Og så laver man et gratis tandlægetilbud i København for mennesker i den her kategori, og sat pulje af gode mennesker på rådhus og sådan noget, bred politisk enighed, og puljen var ikke særlig stor. Venstrefløj skal lyde over den lille, men hvad vi kan forestille en præstation, kom, gik den over, den var stort set ikke ved brugt. Gratis tandlæge til socialgruppe, det vil jeg gerne kalde socialgruppe gruppe 4 og 6, simpelthen fordi, at det at få stedet, få gjort, få udnyttet, få brugt samfundets tilbud, det er det, de her mennesker er aller dårligst til. Og rigtig meget hænger jo, og nu kommer jeg til et forsøg på at skrive lidt på svaret. Det velfærdssamfund, vi byggede, hvilede jo på en forudsætning om, og en meget bredt dels fælles opfattelse af, at dem, der hang ud, dem, der faldt ud af kanten, det var mennesker som os. Det kunne være vores egen fætter, eller barn, eller nabo, eller kollega, som blev ramt af sygdom, livsforhold, skilsmisse, ting, der skete, ulykker, og hele samfundets og vores borgere, vores holdning til de her mennesker var, hvis bare de fik en chance til, hvis bare vi hjælper dem, så kan de få fodfæste igen. Og derfor lavede man jo et velfærdssamfund, som i meget, meget høj grad investerer i os selv. Og hvis du falder ud, så vil samfundet gå meget langt for at sikre, at din familie og den måde, I lever på og bor på, i hvert fald en periode, skal vi diskutere, hvor langt det skal være, kan fortsætte jeres liv som nogenlunde, og man vil gå ind med genuddannelse, omskoling, jobtilbud, jobtræning og hvad har I. Og man kan diskutere, hvor godt det virker på de enkelte parametre, men det interessante er, at for de 80 virker det her system utroligt godt. Summen er, at vi har igen en verdensrekord i turnover på arbejdspladserne. Folk skifter rigtig meget job her i landet, og det gør de jo fordi, at vi har et fleksibelt arbejdsmarked, og som falder ud af det, kan man faktisk komme ind. Og mere end det, alle os, der er ressourcestærke, ser over og siger, Gud, måske skulle tage et job derovre i stedet for, måske passer jeg endnu bedre der, måske kan få det mere løn, og så skifter vi job ret modigt, og det er ud fra en samfundsmæssig betragtning utroligt godt. Hvis vi holder op med at betragte dem, der hænger derude, som nogen, der har det samme potentiale, hvis vi holder op med at behandle dem som om, at de er jo bare os, som er vanskeligheder, men siger, du er for dum, du er indvandrer, du kan dansk, du er smid, du fejler meget andre mærkelige ting, så begynder de her mennesker også at se på sig selv på den måde. Og det er jo den proces, vi er i. Og der er det ekstremt vigtigt, at vi som samfund ikke sender det signal til de 20%, som vi selvfølgelig er meget, meget forskellige. Og det er de næste 10% også. Men hele tiden siger til dem, nej, vi er faktisk ikke ude på at genere jer. Nej, vi forstår godt den situation, I er i. Og det er ikke det samme, som ikke stiller krav. Det er ikke slet ikke. Det er ikke det samme som, at man er sådan en lalle, vi skal bare behandles sødt og pænt, men man skal hele tiden tænke over, er det vi gør som samfund, er det med til at bestyrke dig i, jo, der er noget du kan, du har også din plads, og har vi et arbejdsmarked, og har vi et helt særligt samfund, der er rummeligt nok til, at så mange som overhovedet muligt af de 20% faktisk kan komme ind. Der kommer igen tilbage til, at et af de få steder, nogen af dem henvender sig frivilligt. Det er jo jer. Og når det henvender sig i jeres butik,
så er det altså vigtigt, at de, selvom den er fremmed i jeres butikker, for rigtig meget med dem her, at I er i stand til, så godt I nu overhovedet kan, og med de ressourcer, I har, at vise dem, at I opfatter dem som fuldkommende samfundsborgere, selvom I jo godt, fordi I er ressourcestærke, kan afkode, at de måske ikke hører til i den øverste 20% af befolkningen, men i den nederste. Og det er ikke fordi, at jeg vil ændre bibliotekerne til at blive socialcentrum, men det er fordi, at det er, og det er mit egentlige svar, det er ekstremt vigtigt, at samfundet hele tiden gør det, som vi har haft så stor succes med de sidste 50-60 år, nemlig at investere i os alle sammen og tro på, at selvom alle ikke kommer med, så er det hele tiden at få flere med, helt centralt i vores samfund. Og jeg behøver ikke underholde jer med, hvad det betyder for os, for nogle andre parametre. De store grupper, f.eks. store etniske grupper, falder helt ud af samfundet. Det kommer ikke noget godt ud af, som vi ved. Der er stadigvæk tid til et enkelt spørgsmål. Altså, det kommer lidt an på, hvor langt svaret bliver, men hvis der er nogen, der brænder ind med noget. For det er typisk, der er det jo dem, der ikke får den samme information, som de andre vil gøre. Så de sidder måske og ved det ikke, og kommer til Danmark. Vi ved alle sammen, tandlæger, det koster penge. Men vi ser det gerne ved også, når vi laver et eller andet. Så ved vi det pludselig ikke. Men det kan meget vel være en del af forklaringen. Men det er ikke kun de her tilbud. Altså, du ved jo godt, og det ved de også, at det er sundhedsskadeligt ryge. Rygning er bare mere, meget, meget mere udbredt. De ved godt, at de skal konfirmere og så videre, og det er jo, altså, næsten alt, hvad vi gør på sundhedsområdet, det rammer ikke dem, der har mest behov for. Jo, altså, når du kommer ind og er syge, ikke? Men oplysning, forebygning og så videre, bidder, altså, jeg gælder på, at du siger noget, jeg ikke har haft, men altså, min håndsum er, at den gruppe i befolkningen, det bliver vist på, er alle af bibliotekarer. Det bliver to, og måske skolelærer, ikke? Altså, mennesker, som er vant til at forholde sig til, at der er noget, man ved, og man kan søge information, og man har adgang til det, og man forstår, hvad der er lydige kilder, og hvad der ikke er lydige kilder, og så man kan gennemskue, hvad der er reklamer, og hvad der er oplysninger, og alt det slags ting. Og det er klart, at når man er i den politikere situation, så kan man også drage nytte af al den viden og indsigt, der er i samfundet omkring alle mulige ting. Det kan jeg godt. Og det er der igen, I kommer ind i billedet, fordi I har adgang til den billede, som de ikke har adgang til. Og det er selvfølgelig selv et problem, som I ikke kunne svare meget bedre på end jeg, hvordan man får så mange som muligt af dem til at komme hen på bibliotekerne og søge den billede og bruge de muligheder, som bibliotekerne åbner. Men en ting, vi ved fra før, og det kender I selv, fordi igen, I er bibliotekarer, I ved alt om det, der er jo utallige eksempler for mennesker, der kommer helt ude fra intellektuelle og uddannede miljøer, og fra hvem biblioteket har været, både det sted, de kunne komme og være, og der var en eller anden respekt om noget, de interesserer sig for omkring lærdom, viden, litteratur, whatever. Og når det har været sådan før, så er det også sådan i dag, at pludselig er der nogle mennesker, som tænker, nej, jeg bliver nødt til at prøve at gøre noget. Og hvad kan jeg gøre? Og næsten alt koster penge. Men det er faktisk noget, der ikke koster penge. Det koster også penge, at blive bibliotekar. Så hvis man vil, så er det en mulighed. Og så er det jo selvfølgelig utrolig vigtigt, at man ikke der oplever, at det er en utilgængelig verden. Men det godt kan være lidt, fordi også I skal jo have høje produktivitetskrav, og alle, også I kører på avancerede søgesystemer og maskiner, som man helt selv skal betjene. Og når vi andre kan føle, at det er lidt besværligt, at man ser sig op, hvor er det beskaret herude, på trods af, at de har lagt uddannelser og valgt til at færdes den type verden, så er det klart, at hvis man kommer forudsætningsløs, er man meget afhængig af, at det er en bibliotekar, som måske ligefrem af sig selv kommer ind og siger, hvad leder du efter, skal hjælpe dig der? Fornemmer, hvor er den der person inde? Så der har I en rolle, vigtig rolle. Selvom jeg forestiller mig, at jeg alle sammen sidder og tænker, hold kæft, han skulle bare vide, hvordan virkeligheden er, ude på en folkepartiet. Men der vender jeg bare tilbage til det, jeg sagde før, om sundhed, skoler, pleje osv. Vi skal alle sammen
alle i den offentlige sektor spiser løn af alle andre. Det er dygtigere til at levere bedre service for ikke flere penge og ikke flere folk. Det er et grundvilkår. Og I forventer præcis det samme på sundhedsområdet, børnepasning, ældrepleje osv. Bo, du har sat en fantastisk rammer og start for et af de temaer, som vi skal beskæftige os med på det her topmøde. Du har lagt ansvaret ud til jer. Det handler om mødet mellem mennesker. Giv Bo en hånd.